Ja. Velkommen til vores lille rundvisning af retrocykler. Og her er vi jo så ved opbygningen af en Colnago Master Rabobank fra en gang i 90'erne. Og den har været splittet fuldstændig af, og ved at blive bygget op med Dura-Ace 7400 8-speed, som det var dengang. Så der skal monteres et dele og det forskellige ting på den, så det skal nok blive rigtig sjovt at få den op i udstillingen sammen med alle de andre. Så lidt senere, så kan vi jo i hvert fald se, hvordan den er. Der kommer til at se ud, hvis vi får den sammen færdig i dag, og det gør vi nok. Hvis Lars får den nu, så er færdig.